Det er ikke mere end alt for kort tid siden, vi sidst var samlet her for at ære de faldne for terrorens nihilisme. Det kan syntes banalt at sige de samme ord, udtrykke den samme indignation. Men for hvert et menneskeliv taget af ondskabens bødler, er det et direkte anslag rettet imod os alle. Fordi det lige så godt kunne være dig, som det kunne have været mig, der blev frarøvet retten til at leve, fordi bødlerne netop vil ramme du som jeg. Nogle danske har familie i Frankrig. Mange danske har været på ferie og har ferieminder fra Frankrig. Vi er i dag samlet for at dele vores sorg med dem, der så tragisk har mistet i Nice.